det vi alle skal. Nogen ved nat, nogen ved dag. Puha, puha. Hvis man stuet kål skal have, kommer det den næste dag. Puha, puha. Muskulaturen tryk på tarmen gør, at du kan føde ned armen. Men skynd, det er helt normalt. Skynd dig ud, før det går galt. Puha, puha. Før Napoleon drog i slag, blottede han sin bag. Puha, puha. Selv dronning Victoria lagde nu og der en kar. Puha, puha. Både Adolf Hitler og Snehvide, de har været grundigt ude og svømme. Lad os fejre det i dag, for det er en ærlig sag. Puha, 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 puha. For at imødegå disse hæslige beskyldninger, vil vi nu synge en sang, der er klinisk renset for uanstændige ord. Og skulle der mod forventning forekomme et enkelt såkaldt sjofelt ord, så vil vi i stedet for ordet synge la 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 la. La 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 stiv. La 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 ud på landet. La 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 underliv. La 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 brændenælder. Au, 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 la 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 hurtigt ud igen. La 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 fiskefrikadeller. La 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 pik.